Det er jo en fest. Det er Thomas-fest. Det er Thomas-fest. Og det er i endnu en piper. Eller netop en piper. Thomas-fest er... Ja, festen. Er han det? Det ved vi ikke. Det skal finde vi ud af. Han er 51 år, og han kommer fra Grønholdt, EKGH, og det er for ikke Sjællands kendte et sted imellem Hillerød og Fredensborg. Thomas har haft certifikat siden 2004 og elsker at flyve til de danske øer. Og dermed har han jo nok en vis erfaring i at lande på et ikke ensartet grundlag. Thomas Fest, han siger, at lige siden han var 5-6 år, så besvimer han næsten hver gang han så en lille både jord, og derfor vil jeg så gerne heroppe. Det var en kirkegård, der lige var forbi. Ja, Søren Kirke. Den bedste oplevelse, jeg har haft i den tur her, det var at være på ski inde i de nordskændte hække om vinteren. Det er vist også dagens største landingsjul. Men det er det, der hedder fysjul, hvor du kan lande alle steder. Og Knud Olav Hyre lander her med sin sommerdæk. Altså er klar til at smide sit rum ned her på Blokhus Strand. Fantastisk flot fly, som klæder den række af Vindsensfly, som vi også er vidne til her på Blokhus Strand. Og så får vi